tvunget. Kan du godt lide din nye ven? Og hvor skal han sove henne i nat? Hvor ved du det? For du skal ikke gerne sove i sin krog inde ved mig. Hvorfor? Du må sove her i sofaen, og så må du skal sove i kurven ved siden af. Så skal du have dynen op, ikke? Ja. Så skal du sove ned i min seng. Ja, det skal jeg. Men hvis det er fordi du sover heroppe pludselig, så kan jeg også godt finde ud af det. Så kan du sove lige der. Det kan far gøre.